Halløj, børn. I dag, der skal vi prøve at speedrun Pixeline igen. Ikke? Det bliver temmelig episk, og jeg er faktisk blevet lidt bedre siden sidste gang, hvor du tog, jeg har faktisk allerede slået min rekord på 14 minutter. Så det skal vi prøve at se, hvad det er for noget. Men nej, fuck. Jeg skal lige stå med sensitivity ned. Fordi der skal være lavet, når jeg spiller med Pixeline. Nej. Så. Fuck. Åh, det er svært at starte en start timer på samme tid. Fuck. Så grævling. Ja, okay. Så spiller vi, så prøver vi igen. Så skal vi sværhedsgrad 1. Klik på en pose. Det er bare fordi. Så prøver vi igen. Det er fordi den her grævling, den er sådan lidt random. Så den skal man prøve rigtig mange gange, før den fungerer. Det var dårligt. Fuck. Nej. Fuck. Det gjorde det faktisk rigtigt. Men så gik jeg bare ud af vanen. Okay. Så. Okay, så skal vi lige prøve at rulle igen. Jeg er så langsom. Jeg skal være langsom. Hvor svært synes du sværhedsgrad 1? Jeg tænkte også, det vil nok blive en rimelig kedelig stream, når det bare er sådan grævling. Yes. Men nej, jeg har ikke engang startet timeren nu, okay. Bum! Nå, Kong Andy? Nej, det skulle da ikke fucking... Vi skal have grævlingen. Halløj, ingen ser jer, så sidder bare og prøver for det her. Timeren til at line up, imens jeg gør det der startsekvens. Okay, det var faktisk fint nok. Ja, tag bare en af dem. For jeg kan altså ikke huske, hvilken af tingene, der er bedste for grævlings yndlingsting. Bi. Den var havde meget svært ved det sidste gang. Det er noget alle kan lide. Klik på pilen i den retning du vil have til at flyve. Du kan altid klikke på ip, hvis du ikke kan huske hvordan vejen hen til honningblomsten er. Sejt fundet. Prøv at se, der er fucking animation cast derovre. Nej, for helvede. Halløj, Anna. Vi må lige tilbage. Så prøver vi igen. Klik på ip. Når man prøver at være for hurtigt, så fucker man op. Ej. Okay, fedt. Fuck den her bien. Robot. Boom. Saks. Pære. Horn. Honer.
Jeg læser det altid som lost, og så tænker jeg, åh nej. Okay. Nu kører vi, Papyrus? Kan du huske, hvad det er for en ting, der er din yndlingsting, Andy? Ved mig? Det er ballongen. Nej. Så må vi prøve, om vi kan finde den rigtige. Nej. Nej, ikke sværhedsgrads 2. Okay. Klokken 6. Det er lige ned af landevejen. Fucking. Nej, det var den forkerte. Hvor fuck? Nå, der var den. Okay. Fedt. Vis klokken 3. Okay, fedt. Så skal vi have den til at være sådan en L-form. Yes. Klokken 12. Det er bare alle, begge to lige op. Og så skal vi se. Fordi så skal vi finde hans krone. Bum. Så skal vi stave til abe. Hat. Ben. Lus. Hjælper du mig ikke lige med at hoppe hen på de rigtige? Så. Så min søde ven. Jup. Hvad så din tørvetriller? Abe. Sådan. Så. Jup. Nu skal vi stave til sjove ord. Er du klar? Hehe, sjove ord. Så. Nu skal vi høre efter, om han siger, at vi skal finde yndlingsting, eller whatever. Fordi hvis han siger, at vi skal finde yndlingsting, så skal vi fucking lade være med tryk. Flot klaret, Bøb. Hop lige en gang til. Så kan vi gå ned til mit lille hus og se, hvad der ligger i min skattekiste, Bøb. Gulerod. Let's go. Så fucking... Den er den. Der er slet ikke nogen strategi til den her. Den samme tid, uanset hvor mange point man får. Det fungerer sådan synd. Plus 2 point, plus 5 point, plus 3 point, plus 7 point, plus 5 point. Det er funny. Jeg kan godt mærke, at jeg er lidt jeg er ikke lige så sindssyg fucking entusiastisk, som jeg var sidste gang, jeg blev for. Jeg er bare træt. Kraftmås. Jeg bøllede sygt meget med timeren og sådan noget, inden jeg startede. Og med Pixeline, fordi den gad ikke at virke, når Pixeline kørte. Skide irriterende. Ja, jeg brugte sådan en halv time på at få det til at fungere, fordi jeg har lige været til NBF. Og det var meget skægt, men der er sådan... Der fucker jeg lidt rum i mine indstillinger, fordi jeg glemte at tage min mikrofon med. Så jeg skal bruge min telefon som mikrofon. Det var meget skæg. Nej, ikke minus 3 point. Ej, det er lige meget. Jeg siger altid nej, når jeg rammer dem der, men det er lige meget. Jeg får bare mindre point. Plus 3 point. Plus 2 point. Plus 3 point. Det var ærgerligt. Det var sørme sørgeligt. Putter lige fingeren herop. Til når vi skal klikke. Nej, så kommer jeg til at trykke på en ved en fejl, og så mister vi sygt meget tid. Plus 3 point. Plus 3 point. Plus 2 point. Yeah. Den, jeg tror Pixeline laver alt den kommentar, vi har brug for. Jeg tror ikke engang, jeg behøver at sige noget. Plus 2 point. Og så skal vi have hendes yndlingsting. Hvad fanden er hendes yndlingsting nu? Prøv at vende. Fuck. Hvad er hendes yndlingsting? Nej. Prøv at vende. Jeg har den gemt her i stedet. Miko, han sendte mig et billede af den. Okay, det er en stok. Næste gang, så går vi hen til... Muldvarpen. Den ting, du tror, Hopsalines yndlingsting, så tryller jeg den frem med mit tryllestav.
Bum. Golling. Let's go. De snakker meget i dette spil. Di. Oh, fuck. Jeg fucker op. Der er sådan, man skal trykke herop, når der er. Man kommer ned ind. Skide irriterende. Det glemte jeg lige. Skruetrækker. Ja, det havde du kraftedet med. Næste gang, så skal vi hen til Katja. Hva? Nej, det var konen, der var skruetrækkeren. Fuck. De ligner virkelig meget hinanden, konen og... og muldvarpen. Og det skulle jeg sige med. Fuck, hvis der er nogen, der siger noget i chatten, så kan jeg ikke se det, fordi jeg står... Jeg har Discord åben på min anden skærm. Fordi jeg skal se på på yndlingstingene. Yes. Okay, på sig. Lige nu vi går ind i døren, ikke? Så fucking klip herop. Let's go. Hvad fanden er hans yndlingsting så? Er det en skovl? Selvfølgelig er det en skovl, fordi han graver. Undskyld mig, hva? Nej, det er noget, der er... Oh my god, jeg er så fucking dum. Altså, der er så mange ting, der ligner muldvarpen. Jeg troede, det... Nå. Det var Ernest ting, der var... der var skovlen. Okay. Det er forhead, som man siger. Skal vi bare abandone det? Jeg tror bare, vi er abandone eller noget. Fordi det var lidt komisk. Prøv at vende. Og så siger vi, nu kan jeg læse jeres ting imens. Nej, jeg ikke har skrevet noget. Okay. Jeg tror, jeg har skrevet en hel masse. Bum. Og så bum. Okay, er jeg klar? Bum. Anemann. Fisk. Robot. Kasse? Krus? Æble? Så skal vi have en fucking pære. Papyrus? Ja, det må vi dele lus med. Grævling! Hva? Jeg klikkede på fucking grævlingen. Vi kan godt gøre det bedre. Ej, nu glemte jeg at starte timeren. Prøv lige at Det var den forkerte. Bum. Ja, det skal vi jo samme. For jeg kan altså ikke huske, hvilken af tingene, der er bedstefar Grævlings yndlingsting. Jeg ved ikke, hvorfor tænkte det her der. Det var Brumbjørn. Fucking... Klokken 10. Det er klokken 10. Er der ikke en eller anden Medina-sang, hvor det siger klokken 10? Nej, det siger jalousi. Fuck. Det er det samme. Nej, fuck, klokken 8. Nej, det var klokken 7. Klokken 8. Det var også klokken 7. Hvor er klokken 8, det der? Hold din kæft. Klokken 8. Det er den lortespeakeren. Prøv lige at vende. Så skal vi vælge sværhedsgrad 1. Klik på en, klik på en, klik, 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 klik.
Jeg ved, man skal bare klikke en masse fucking gange, og så på et eller andet tidspunkt, så fungerer det. For jeg kan altså ikke huske, hvilken af tingene, der er bedste for Grævlings yndlingsting. Bum, og så bum, og så Anemann horn. Krus. Fisk. Saks. Stol. Og så skal vi have en fucking ballon. Kan du huske, hvad det er for en ting, der er din yndlingsting, Andy? Vi tager Kajakaya Bindabind bagefter. Nej. Så må vi prøve, om vi kan finde den rigtige. Okay. Ja, jeg troede, jeg havde klikket, men det havde jeg ikke. Okay, prøv. Bum. Bum. Stol. Saks. Seng, den har jeg ikke fået særlig tit, kan jeg godt mærke. Jeg ved slet ikke, hvordan man står til seng. Kasse. Kiste. Nej. Prøv lige, life split er skide irriterende herovre, mand. Fucking blokere min kiste. Det kan jeg sørge med, ikke? Jeg kan ikke huske, hvad der er min yndlingsting. Bum. Catcher det den hurtigste. Brug med bjørn. 5 sekunder. Bum. Hvad siger så? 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 Klik 3. Klokken 3. Okay, klokken 4. Det var herovre også. Klokken 4. Let's go. Det er faktisk virkelig hurtigt, der. Fucking gamer. Hold i kæft. Nej. Det er så hurtigt det her. Min. Jeg ved ikke, altså jeg burde kunne følge med, men jeg er bare for dum. Skal vi prøve at trylle en af papyrusrullerne op med vores tryllepulver? Ja, tag bare en af dem. For jeg kan altså ikke huske, hvilken af tingene, der er bedste for Grævlings yndlingsting. Katja! Tomat! Jeg ved ikke, hvordan man gør det derudover, det skal være en tomat. Klik, derovre, så den var sådan, der. Hvad siger så, hvis jeg siger så, hvad siger så? Klokken 5. Klokken 5, let's go! Og så klokken 6. Klokken 6, let's go! 6. Den skal stadig være Epcot! Ben! Mus. Arm. Triller du med dit tøj? Nej, det skulle ikke er. Jeg har lige klikket på jer. Oh my god, jeg er i gåen. Klik på M, din dumbass. Okay. Ører. Så. Hvad går vi på næste gang? Der går vi på muldvarmen, fordi den fucker op tit. Åh, der er en, der har skrevet noget. Jeg har ikke set, hvad der er skrevet. Fedt, det skal der i vejen. Så der. Nu kan jeg se lidt det på skærmen. Ja, det går godt. Det går mega godt. Muldvarmen, den er fucking svært. Ja, der er fundet nye skips til muldvarmen. Er I fucking klar til at se de syge skips? De er fucking sindssyge. Det er på næste bane, ikke? Så trykker man herop to gange, og så fucking vinder man. Så dømmer man med det samme. Let's go!
Hold da, okay, nu prøver vi lige igen. Det var alle manden, men lige meget, det var faktisk virkelig hurtigt, vi gjorde det der. Jeg ved ikke. Jeg tror, vi har fundet en ny skib her, fordi det er fucking sygt hurtigt, vi gør det. Det sagde jeg for hurtigt. Holy shit. Æble? Papyrus? Nej, igen. Jeg har klikket på anden. Jeg tror, jeg har klikket på anden igen. Og jeg er så dum. Prøv lige at vende. Shut up. Okay, okay. Boom. Det var fucking hurtigt, det er perfekt. Ja, tag bare en af dem. For jeg kan altså ikke huske, hvilken af tingene, der er bedste for grævlings yndlingsting. Ja, for helvede. Hvorfor fuck venter du på at fucking sværhedsgrad 1? Altså, du ved sgu da godt, det sværhedsgrad 1 er din fucking penis. 11. Det er sådan lige her oppe i hjørnet, ikke? Oppe i hjørnet, der. Klokken 5. Klokken 3. Der. Let's go. Og så går vi herover. Der er så chance for kronen herover. Den var ikke herover. Den var herover. Hvad? Var den herover? What? Er den ikke? Jeg har aldrig oplevet, at den er der før. Holy shit, mand. Det er så dårligt. Oh my god. Også lige på den bedste run. Shut up, nigga. Boom. Prøv lige igen. Æg! Shut up! Æg! For æg! Hus! Lus! Det rimer. Jeg har et rigtig stort hus. Og jeg har også rigtig mange lus i mit hår. Det er en syg rap. Øy! Bean. Men nej, det er ikke sådan, man står til... Det er ikke sådan, man udtaler det på engelsk. Jeg prøvede at udtale det på engelsk, men jeg gjorde det forkert. Nu er vi stået til ben. Fuck. Hvad tager vi? Har vi taget Katja? Vi har ikke taget Katja. Katja, kom så. Nej, okay, jeg prøver det. Jeg måske ikke lige på den forkerte. Ja, bum. Kiste. Kasse. Seng. Fisk. Krus. Hvad er det der overhovedet? Er det en måne? Den der ting? Jeg tror, det er en måne. Det ligner en måne. Altså, men hvorfor vil han have en måne som en yndlingsting? Er han fucking astronomimand? Klokken 12. Ja. Klokken 7. Eller, det var den anden, der var klokken 7, men det er ikke klokken... Fuck.
Så siger jeg, kongen, så skal jeg derovre igen. Det skal jeg ikke, fordi kongen 7 er her. Bitch. Bitch. Mumu, mand. Tenniskatør. Tennisbold. Åh, ost. Osthul. T-kill. Er det den her? Det er nok den her. Er den? Ja, jeg håber det er den. Okay. Elefant. Det var ikke en elefant. Det var en... Hvor fanden er bæltet? Er det der? Elefant. Jeg vidste det. Altid en elefant. Elefanten er der altid. Speedrunning-trick nummer 1. Gode gamle gnævne selv. Men nu skal vi have narret ham, den frække kong Gulerod. Det var hende, der var fucking skruetrækkeren. Jo, vi skal bare finde den rigtige ting. Jeg vil ikke rigtig. Bierne. Husk retningerne. Så flyver jeg ned til blomstermarken. Så er vi klar til at finde blomster med honning i. Det er noget, alle kan lide. Klik på pilen i den retning, du vil have os til at flyve. Du kan altid klikke på ip, hvis du ikke kan huske, hvordan vejen hen til honningblomsten er. Sejt fundet. Sejt fundet, ja. Nu har vi honning på bunden af kroppen. Så er det med at holde øjnene på stilke. Har du hø i håret? Det var flot fundet. Det er en dus med. Åh, oh, jeg lige klik venstre. Holy shit. Hvis jeg klikker venstre, så havde jeg kommet i mine bukser. På en dårlig måde. Grævling. Det er en grævling. Det er en fucking... Mulvarp. Det ligner kraftedeme ikke mulvarp. Hvorfor fanden laver de den der mulvarp, og så er det ikke engang mulvarp? I en fucking... Det ved jeg ikke. Lige her, æder mukke på ingen mulvarp, man. Holy shit. Skyder jeg til her, man. Let's go. Og så er det en fucking... Rive. Fordi de river ting. Ja, det er kraftigt om godt. Muslingerne. Den er jeg faktisk på rigtig god til. Oh my god. Oh shit. Let's go! Og så... Fucking... Den her run, den er faktisk mega god. Så nu er ironisk, den er faktisk temmelig gamer. Jeg ved, om den bliver gamer, når vi er færdige. Plus 3 point. Hun snakker rigtig meget i den her pixeline. Det har jeg sagt 20 gange, men altså det gør hun. I'm sounding like a broken record here, but she sounding like a motherfucking broken record here, I tell you what. Jeg snakker meget om, at hun snakker meget. Det får hun sindssygt. Kan jeg skippe det? Jeg kan slet ikke huske, at hun plejer at sige det der. Var det noget, jeg skulle skip? Det håber jeg ikke var noget, jeg skulle skip. Plus 1 point. Plus 3 point. Plus 1
Plus 2 point. Nu er du bare stille. Åh, du er så ærgerligt, så skal vi ikke fucking gøre det i bonusrunden. Nej. Det var en tool reference. Den mærkelige måde jeg gav på. Det siger de i en tool sang. Jeg kan ikke huske hvad for en der er, men det siger de. Okay, hvad fuck er Røgen Hopseline? Det er fucking stokken. Er du klar? Nu kommer Dronning Hopseline til at komme i sin bukser, fordi jeg finder den der yndlingsting der. Åh, pyha. Ja, er det ikke bare sjovt at hoppe som en kæmpe? Ja, det er så sjovt, haha. Ja, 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 ja. Og så kong Gulerod ikke kan bestemme over dig. Ja, god idé. Hvad går vi efter? Eren. Let's go, det var fucking godt. Fucking gamer. Åh, jeg kan aldrig huske, om det er den højre eller den venstre. Jeg tror, det er den venstre. Det var kraftigt med den venstre. Og så gør vi... Let's go. Der er ikke et tilbud? Nej, det var det ikke. Nej, fuck. Ing? Det er sådan der, ikke? Let's go. Så skal vi have hans yndlingsting. Hvad fanden mangler vi så? Hvad fanden er det der for en mand? Jo, hør, vi mangler grisene. Dem mangler vi. Grisene. Mangler vi ellers. Jeg tror bare, vi mangler grisene. Og så mangler vi vand. Der er en eller anden med en sovepose, hvor jeg ikke husker, hvad fanden der er. Hvorfor har han sådan en irsk accent? Nej, han har sådan en falsk svensk accent. Den er jeg med på. Jeg tror det... Det ved jeg ikke. Halv tusse. Nej, fuck. Okay, jeg skal lige huske, hvordan man spikler under den her. Kødbold! Fodbold! Kødben. Og så kan vi bare fuck resten op. Eller vi kan fuck en op, men ikke fuck de andre op. Så vi gemmer den fuck om til sidst. Solbrille. Yes. Solhest? Jeg ved det ikke. Flodhest. Nå, jeg gjorde det faktisk rigtigt. Okay. Fuhu. Godt grislingerne blev glade. Ja. Og godt vi kom lidt væk fra larmen. Lad os lige se på pergamentet. Ja. Åh, det er jo bare noget gammelt papir. Jeg ved faktisk virkelig hvad jeg mangler. Jeg kan trylle en af papyruserne op til en ting. Mangler vi noget? Det altså er den rigtige yndlingsting. Vælg den rigtige papyrus, så tryller jeg med mit tryllestav. Nå, det var det hele. Okay. Det er faktisk en ny rekord, det er faktisk det gamer. 11 minutter og et eller andet, prøv lige at vente, det sætter jeg lige inde på. Hvor langt tager streamen? Den er 34 minutter, lad os lige prøve igen. Spil et nyt spil? Lad
Holy shit. Kiste. Holy shit. Kus. Æble. Oh my god, den er fucking god, den der. Holy shit. Næste gang tager vi gravlingen. Nej! Okay. Okay, okay. Det er det værd. Jeg ved ikke, om det er det værd. Jeg håber, det er det værd. Åh, jeg ved ikke, om det koster os for meget tid. Det håber jeg ikke, det gør. Næste gang tager vi... Ja, noget. Hej, hvor du ruller. Så er døren sgu åben. Og så skal jeg have hans fucking yndlingsting. Hvad er hans yndlingsting? Nej, det var ingen skruetrækker. Det var en rive. Jeg skulle lige sætte skruetrækkerne til igen, men holy shit. Bin. Nej! Oh. Og jeg håber ikke, den talte. Jeg trykker ned ved en fejl. Holy shit. Gulrød. Dronning Hapsalina hed hun. Vi har et virkelig godt run lige nu, by the way. Jeg lavede noget sygt noget ved fucking animanden. Det er fucking så sygt. Hvad skal vi tage næste gang? Skal vi tage... Vi tager modstillingerne næste gang. Det kan man også have et roll på. Det kan være, at jeg får en masse om rigtigt på første forsøg ved chance. Hvis vi er virkelig heldige. I bonusrunden, der kan man gøre det her. Skyder lidt i mine bukser. Shut up! Muslingen. Jeg kan allerede smage med de muslinger, vi skal fucking sortere. Jeg tror, den var færdig nu, fordi musikken stoppede. Men der er stadig, det er 3 sekunder for en stillhed. Nå, flere, okay. Flere gulerodspoinge, okay. I guess. Der var en, der skrev noget. Nu når du er så nede med Pixeline og Kong Gulerod, kender du også til Pixeline Magi i Pixeland? Det kender jeg godt, jeg har aldrig spillet det. Tror jeg. Det kan faktisk godt være, jeg har spillet det. Jeg kan bare ikke huske det lige så godt som Pixeline og Kong Gulerod. Men det kan godt være, jeg skal speedrun det, fordi det er faktisk også populært speedrun. Der er sådan en masse folk, der spiller og spiller også. Ikke den der pause. Jeg bliver så stresset af den der pause. Jeg tror, jeg skal klikke noget hver gang. Der er det der. I sådan et halvt sekund. Donny Hopseline. Stokken.
ja, det er så sjovt, der er det. Ja, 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 ja. Katja. Det er den, vi skal. Åh, nej. Gulerod. Tomat. Jeg kan aldrig huske, hvorfor. Okay. Ja, det er lige meget. Hvaaa? Lige meget. Ur. 12. Du har. Hvad siger du så? 5. Der. Nej, du må gerne forstyrre mig. Du må gerne forstyrre mig så meget du vil. Det er bare, det kræver meget koncentration det her. Her. Og så. Hej, Pixeline. Jeg tror vi havde klaret den her. Sagde jeg ikke, jeg havde klaret den her, så gjorde det så længe. Fucking er det hurtigt, motherfucker. Og jeg kan ikke tænke. Grøn. Okay. Nu har vi et spor på 15, eller hvad fanden man siger. Hvad? Den er, så var vi, og så den er, og så den er, og så den er. Hvad? Var det ikke de samme for? Nej, for helvede. Okay. Bum. Og jeg er så langsom. Eren. Vi knikker ned, da. Mange tak, Demon. Det er jeg glad for, at du siger. Nej, det var ikke rigtigt. Altså, fucking paraply, mand. Let's go. Jeg har læst en besked, bare jeg ved ikke, om jeg har læst den om. Jeg har læst den. Altså, bum. Let's go. Det er faktisk næsten hurtigere, vi gjorde det før. Vi gjorde det faktisk også virkelig hurtigt før. På sådan 12 minutter eller sådan noget. Hvad mangler vi? Kan I huske, hvad vi mangler? Fordi det kan jeg kræfte mig ikke. Det kan godt være, at vi mangler den med frøen. Jeg tror, vi mangler frøen. Så det er den, vi skal gå efter. Jeg tror også, vi mangler konen. Vi mangler i hvert fald konen og frøen. Og griserne. Jeg tager altid griserne til sidst af en eller anden grund. Jeg glemmer altid, at de eksisterer. Den virker, ikke? Der er ikke noget mere, jeg skal placere. Nope, okay. Pyver jeg med alt i den nødder? Han har en fucking svensk akcent, prøv at høre. Gris. Jeg kan huske, hvad jeg sagde, jeg skulle tage den, men det fungerer lige meget. Jeg glemmer det altid. Pause. Nej, ikke pause. Jeg ved godt, hvad jeg sagde pause. Jeg tænkte på det andet. Hale løve. Sølv. Nej. Var det? Nå, det var en sølv. Okay. Nej, det er jo ikke en flodløve. Der er stor forskel. Solkæde. Perlkæde. Okay, kobold. Jeg ved det ikke. Vi skal bare gøre det hurtigt. Flodhest. Nej, jeg har kraft og mixpiece, som jeg indtastede en fucking flodhest.
Kødben! Åh, oh, jeg er så glad. Kong. Oh my god, vi er fucking skarp tids fucking beregning. Maleri. Dukke. Og så er der en bog. Er det en bogmærk? Let's go. Åh, oh, vi gør det så godt her, seriøst. Oh my god. Jeg kommer. Mus. Flyvmaskine. Hund. Oh my god, vi er så gode! Ishockey. Nej, ikke dukke. Plante. Og så... Sterinlys. Let's go. Oh my god, vi er så tæt på, at stå for skovet. Ben. Tak. Øre. Ur. Oh my god, vi når lige i tid. Måske. Æg. Åh oh, nej, mus. Vi skal stå til mus. Den er svær. Mus. Oh my god, tag nu færdig, din søde mand. Åh, oh, vi når det ikke. Det var meget sammen. Okay, jeg ved ikke, om det var hurtigere end før. Vi nåede også sådan meget tæt på 12 minutter før. Så det... Jeg kan ikke huske, hvad fanden der var. Men det var sådan tæt på. Okay, jeg tror, jeg brugte al min energi på i dag. For at spille, det tager meget energi meget hurtigt. Jeg er fucking stærk. Du har kraft om enig, mand. Eller jeg er enig. Det er ikke dig, der er enig. Jeg er enig med dig om, at det er stærkt at spille en pixeline. Tak fordi du så med. Nu tager jeg lige en slapper. Fordi det kræver meget mental energi. Jeg spiller om pixeline. Jeg skal også have uploadet den der spiller om på spiller.com. Så det gør jeg. Like og subscribe. Spis noget chokolademælk. Noget.